Her er der plads til både store og små, og man må selv bestemme, hvad der skal stå. Det kan vi læse, miraklet er sket. Her er et helt alfabet. Her har vi skæg med bogstaver. Vi tænker tanker, vi taler og tror, midt i en verden af ord. Vi skal have skæg med bogstaver. Vi skriver breve, læser bøger